Ja, så er vi kommet på Brandbjerg Højskole ved Jelling. Og det er her den første landsdækkende kreative højskole for yngre og tidlige demensramte skal afholdes her de næste 5 dage. Og det er et projekt, hvor vi har søgt penge fra Socialministeriet til at lave sådan en kreativ højskole for de yngre og tidlige demensramte. Og årsagen til, at vi har gjort det, det er, at flere af de yngre demensramte, som kommer på rådgivning og kontaktcenteret for demensramte og pårørende i Odense, de har givet udtryk for, at de dels så vil de gerne ud på egen hånd opleve, så at de kan komme lidt fra familien og få nogle egne oplevelser. Men samtidig så vil de også gerne give deres ægtefælle eller familie et frirum, sådan at den ægtefælle, der holder styr på deres hverdag, ellers til daglig, kan få lidt ro og fred, og at man får noget ny inspiration til det ægteskab eller fællesskab, man skal fortsætte med. Så er der også nogle af de yngre demensramte, der har prøvet at være på det, man kalder et aflastningsophold, hvor deres familie og de selv havde brug for ro, og hvor de så har været i et plejetilbud i Odense Kommune. Og det var der ingen af dem, der oplevede var særlig interessant, i og med, at der ikke foregik noget, at de fik en seng at sove i og lidt at spise, men ellers var de så også det. Og det er et tilbud, som de ikke synes er fyldestgørende for yngre mennesker med demens. Så er der også flere af de yngre demensramte, som faktisk er alene, og som har brug for at komme ud og møde andre mennesker i samme situation, og som sagt også få noget indhold i deres hverdag. Så det er lidt baggrunden for vores projekt. Og så er vi jo så heldige, at der er 17 yngre og tidlige demensramte rundt omkring fra i landet, som har sagt ja til at være med til at afprøve den her form for højskole. Og vi har også 4 personaler, der er 2 projektmedarbejdere, og så er der en personale fra demenslinjen, og så er der en fra specialarbejdet. Det hedder Specialskolen i Aalborg. Så holdet er dækket rigtig godt ind. Hvad var det for tanker, I havde gjort, da I begyndte at planlægge den kreative højskole? Jamen, i starten var det jo i virkeligheden det, at vi kunne give vores kære pårørende, mænd og koner, hvad vi nu har, en form for aflastning. Fordi vi godt ved, at når de er gift med os og med de fejl og mangler, vi har, så kræver det faktisk en masse ressourcer. Og vi faktisk en gang imellem kunne tænke os at give dem det, som jeg kalder et frikvarter. At vi så er endt med at få lavet et højskoleophold, hvor vi kommer i et fællesskab, hvor vi har noget ud af det også. Det er sådan set bare i virkeligheden det, jeg kalder en win-win-situation, som har vinkler til begge sider, og som gør rigtig meget ved vores samvittighed, som nogle gange godt kan være lidt sort, fordi vi godt ved, at det er ressourcekrævende for vores pårørende også at være gift med os.